Det var før, og så tager du et efter også, når han nu får at vide, han når han nu får dødsdommen. Hvad siger du til det, Benjamin? Har du video på nu? Det gør Nasse, ikke også? Har du video på? Ja. Sådan. Det gør selvfølgelig ondt udenpå det her med at blive stukket, men det der gør rigtig ondt, det er det der går rundt indeni, når man får at vide med overvægt. Men jo, jeg skal da være ærlig at sige, det gør det. Den krasser det lidt. Prøv at sætte af, prøv at sætte af. Julens glæder, og man går direkte i juleepisode. Men ja. Sådan. Hvor lang tid er der igen? 53 sekunder. Så er det spændende, at du kommer ind til julefrokost. Jamen, det kan godt være, at han ikke når ned på skole. Jeg falder om med. Så må du tage opvasken her på laboratoriet. Ja. Kan du ikke det, Jeg til Benjamin? aften og tjekke vores Ja. Jamen, du kan da bo heroppe ved celler, med de der plader. Jeg røg ned på samme plan, fordi jeg transkib i hus. Så kommer jeg også og siger hej og hvad også. Det bliver en lang film, den her. Det er et spændende film. Film er nedtællingen. Det var folkeskolen, når jeg er gået ned med flaget. Du er ikke kommet i 8 dage. Nej, på grund af mobning. Nu er det tiden. Jeg vil kalde det her, det er ret kraftig mobning. Ja, det er ikke det? Jo, det vil jeg nok sige. Ja, så faktisk som jeg tilbage i folkeskolen. Det er jo halvt lige før jeg indberetter jer. Ja, det er jo en form for hemmelighed. Ja, det er det. Der er blod. Nej, jeg kan mærke, at det er Det går bare ud på, at vi måler. aldrig har set. Har du fået sagt i filmen, hvad vi laver? Nej. Vi er selvfølgelig ved at måle Benjas. 3 cyklus over. Nu går den helt amok. Og så holder du mobiltelefonen med kamera. Øj, det er helt skidt. Det er helt skidt. Øj, Benja, det er ikke godt. Vi lige viser over. Det er dokumenteret. Det er dokumenteret. Ved du hvad, så viste det jo altså rigtigt. Jamen, det gør det. Under 2. Under 2 Benja, hvordan? Jamen, jeg er overvægt. Benjamin over. Hvad fik han 2,5? Det var også det, du sagde sidste gang. Det er verdens fedeste slanke mand. Så er det nok mere end det. Ja. Altså jeg siger det der, hvis man ikke kan lade det for Så bliver det nede på start jul. Der bliver ikke nogen... det er ret Vi lægger noget på pavlonen. Ja, det kalder det der.